vil du gerne stoppe med at råbe dine børn, så er det faktisk muligt. Det er noget, der kan læres, ligesom så mange andre ting. Men det kan også være svært, for det er måske en vane, du har haft indgroet i rigtig, rigtig mange år. Så uden du tænker over det, så snart der opstår en konflikt eller noget, der irriterer dig, så råber du bare for ligesom at føle, at det er den eneste måde, du kommer igennem på. Men ligesom alt andet, så kan det læres. Og her er måden, du kan gøre det på. Det første, du gør, det er at fortælle din familie, at du har besluttet, at du ikke vil råbe mere. Du vil i hvert fald gøre alt, hvad du kan for at minimere, hvor meget du råber. Når du siger det højt til din familie på den måde, så hæfter du lidt for det selv, og du fortæller også din familie, at du ønsker at lave en forandring, og det bliver de sikkert rigtig glade for. Det du så skal gøre, det er, at du skal holde lidt øje med, registrere lidt, hvor meget du så råber fremover. Og så prøv at være lidt god ved dig selv i den her henseende. I stedet for at sige, nu gør jeg det igen, så prøv at lægge mærke til alle de gange, det faktisk lykkes for dig at lade være at råbe. Så skriv i kalenderen, her til morgen, inden de skulle i skole, der råbte jeg faktisk ikke, eller da jeg skulle putte mine børn, eller hvornår det er, du tit kommer til at råbe. Der lykkedes det faktisk at tale almindelig leje, i stedet for at råbe. Men hvordan gør du så, når du står i situationen, og du kan mærke, at du er ved at blive rigtig tosset, og du er ved at råbe? Når du står i den situation, og du kan mærke, at nu brænder det på, og nu er du ved at råbe, så er det lige præcis der, du skal stoppe op, og så trække vejret rigtig, rigtig dybt, bare lige et øjeblik. Så skal du huske på, det er ikke nogen nødsituation, der er ikke noget liv, der står på spil. Tag det helt roligt. Det kan sikkert vente et minuts tid, det du skulle til at hisse dig op over. Så trækker du vejret rigtig dybt, og så snart du bliver bevidst om, at nu er det, at jeg kan mærke, at jeg vil til at råbe, så har du faktisk et valg at lade være. Så jo mere du bliver bevidst om, at du kan mærke, at nu er du i gang til at råbe, så trækker du vejret dybt, og så beslutter du ikke at gøre det, og så tale i et almindeligt leje i stedet for. Det kan være svært, men jo flere gange du øver dig, jo nemmere bliver det. Og så prøv at lægge mærke til alle de gange, hvor det lykkes dig at lade være at råbe. Og så pludselig vil du lægge mærke til, at der måske er gået en hel uge, uden du har råbt. Efterhånden vil der gå en måned, og så er du bare rigtig godt på vej.